Hej. Jeg læser fra det gamle testamente af 1931. Josuas bog kapitel 2. Josua, Nuns søn, udsendte hemmeligt fra Shittim to mænd, som spejdere med den befaling, gå hen og undersøge landet, særligt Jericho. De gav sig da på vej og kom ind i et hus til en skøge, navn Rahab, og der lagde de sig til hvile. Der blev der meldt kongen af Jericho til, der er kommet nogle israelitiske mænd hertil i nat for at udspejde landet. Og kongen af Jericho sendte bud til Rahab og lod sige, udlever de mænd, som er kommet til dig, til de er kommet for at udspejde hele landet. Men kvinden tog og skjulte de to mænd og sagde, ja, mændene som kom ganske vist til mig, men jeg vidste ikke, hvor de var fra. Og da porten skulle lukkes i mørkningen, gik mændene bort. Jeg ved ikke, hvor de gik hen. Sæt hurtigt efter dem, så kan I indhente dem. Men hun havde ført dem op på taget og skjult dem under hørstingerne, som hun havde bredt ud på taget. Mændene satte så efter dem ad vejen til Jordan hen til vadestederne, og porten blev lukket, så snart forfølgerne var udenfor. Før de to mænd endnu havde lagt sig, kom hun op og op taget til dem, og hun sagde til dem, jeg ved, at Herren har givet jer landet, vi er grebet af rædsel for eder, og alle landets indbyggere er skrækslagne over eder. Til vi har hørt, hvorledes Herren lod vandet i det røde hav tørre bort foran eder, da I drog ud af Egypten, og hvad I gjorde ved de to amoriter konger, hinsides Jordan, Sihon og Og, på hvem I lagde vand. Da vi hørte det, blev vi slavne af rædsel og tabte alle modet over for æder. De Herren, æders Gud, er Gud, op i himlen og nede på jorden. Men tilsværg mig nu ved Herren, at I vil vise godhed mod mit fædrende hus, ligesom jeg har vist godhed mod æder. Giv mig et sikkert tegn på, at I vil lade min fader og moder, mine brødre og søstre og alt, hvad deres er, blive i live og redde os fra døden. Da sagde mændene til hende, vi indestår med vort liv for eder, hvis du ikke røber vort forhavende, og når Herren giver os landet, vil vi vise dig godhed og trofasthed. Derpå hejsede hun dem ned med et reb ned gennem vinduet, til hendes hus lå ved bymuren, og hun boede ved muren. Og hun sagde til dem, gå ud i bjergene, for at eders forfølger ikke skal træffe eder. Hold eders skjult der i 3 dage, indtil eders forfølger er vendt tilbage. Efter den tid kan I gå eders vej. Mændene sagde til hende, på denne måde ville vi bære os ad med at holde den ed, du har lavet os værve. Når vi kommer ind i landet, skal du binde denne røde snor fast i det vindue, du har hejst os ned igennem. Og så skal du samle din fader og din moder, dine brødre og hele fædrene hus hos dig i huset. En hver, som går uden for din dør, husdør, må selv tage ansvaret for sit liv, uden at det falder skyld på os. Men hvis der lægges bånd på nogen af dem, som bliver i huset hos dig, hviler ansvaret på os. Hvis du derimod røber os forhavende, er vi løst fra den ed, du lod os værve. Da sagde hun, lad det være, som I siger. Så lod hun dem drage bort, og hun bandt den røde snor fast i vinduet.
Men de begav sig ud i bjergene og blev der 3 dage, indtil deres forfølgere var vendt tilbage. Og forfølgerne ledte overalt på vejen uden at finde dem. Derpå begav de 2 mænd sig på tilbagevejen, og efter at være steget ned fra bjergene, gik de over floden. Og de kom til Joshua, Nuns søn, og fortalte ham alt, hvad der var hændt dem. Og de sagde til Joshua, Herren har givet hele landet i vores magt, og alle landets indbyggere er skrækslagne over os. Det var det kapitel.